Vi skal lave en lille øvelse. Til denne øvelse skal vi bruge en kogekedel, en målebæger, et termometer og en termokande. Vi sætter noget vand til at koge, mens vi forklarer øvelsen. I denne øvelse tager vi noget koldt vand med en masse og en temperatur, og blander det med noget varmt vand med en anden masse og en anden temperatur, og vi skulle gerne ende op med en fælles masse på 1 kg vand eller 1 liter vand, da vands densitet jo er lige 1, der har en temperatur på 37 grader Celsius. Vi blander vandet i en termokande. En termokande har relativt lav varmeudveksling med omgivelserne, og vi kan derfor antage den som et lukket system, hvor den samlede energiændring er lige 0. Energiændringen af det kolde vand er lig med temperaturændringen af det kolde vand gange vands specifikke varmekapacitet gange massen af det kolde vand. Det samme gælder for energiændringen af det varme vand. Den samlede energiændring af systemet, der kan udtrykkes ved summen af energiændringen af det kolde vand og energiændringen af det varme vand, er altså lige 0. Det kan vi skrive ud til en ligning, hvor temperaturændringen af det kolde vand gange vands specifikke varmekapacitet gange massen af det kolde vand, plus temperaturændringen af det varme vand gange vands specifikke varmekapacitet gange massen af det varme vand er lige 0. Dette er en ligning med 4 ubekendte, hvilket er 2 mere end hvad vi kan klare. Det forholder sig dog sådan, at temperaturen af det kolde vand, der kommer ud af min hane, er 9 grader Celsius, og temperaturen, som min kogekedel kan varme vandet op til, er 87 grader Celsius. Vi kan derfor erstatte temperaturændringen af det kolde vand med plus 28 grader Celsius, og temperaturændringen af det varme vand med minus 50 grader Celsius. Det er en ligning med 2 ubekendte. Vi skal dog huske, at vi også har en samlet masse, og at vi derfor kan udtrykke massen af det kolde vand som en funktion af massen af det varme vand. Vi har nu en ligning med en ubekendt, som vi ved hurtig reduktion finder til at give følgende løsning, hvor massen af det varme vand er 28/78 eller ca. 0,36 kg vand, og massen af det kolde vand er lige 50/78 eller ca. 0,64 kg vand. Jeg har allerede snydt og puttet 0,64 liter koldt vand ned i min termokande. Vi skal derfor blot hælde 0,36 liter varmt vand ned i vores termokande for at få det ønskede resultat. Vi tager 0,36 liter varmt vand. Der er ca. 87 grader. Kommer det ned i termokanden. Der skal lige en shit mere i. Og vi skulle nu meget gerne have en blanding af vand, der har massen 1 kg og temperaturen 37 grader. Og vi tjekker efter. Vandet er 36 grader, hvilket må siges at være en meget lav afvigelse. Det var slutningen på vores lille øvelse.